Hvad er det, du finder på? Han fører sig selv op. Ja, det er du, der var sjov. Ja, det var så sjovt, det du finder på. Du er bare så sjov. Ja. Hvad er det? Dine øjne, der bliver tungere og tungere. Og du bliver skildret, og så er der en sut. Nej. Den så. Ja. Ja. Det er glad. Ja. Mamma. Det er lang tid siden, hun har skildret. Det er selvfølgelig klart, når der kommer sådan en sut ned til næsen.